Jeg hedder Susan, og jeg arbejder i konferenceservice. Det, jeg godt kan lide ved jobbet, det er, at der aldrig to dage, der er ens, og der sker altid noget, og så alle de glade gæster. I konferenceservice sørger vi for, at der er friskbagte boller med pålæg og juice, masser af kaffe om morgenen, når gæsterne møder ind. Isvand i lokalerne. Om eftermiddagen får de kage, frisk frugt, igen masser af kaffe, og så rydder vi op, når de går hjem og gør klar til næste dag. Når vi er færdige her, så skal vi vel bare over og rydde over på den anden side? Ja. Hvis du kunne tænke dig et job, hvor der ikke er to dage, der er ens, og med masser af glade mennesker, så søg et job i konferenceservice.